Hej venner, så skal vi altså igennem en lille house-tour her på vores kontor. Det har I faktisk ikke rigtig set. Prøv lige at komme ind. Det første, man bliver mødt af, det er jo vores pauserum, hvor vi hænger lidt ud. Der er lidt tv og sådan lidt hygge med noget sofa og sådan lidt, ikke? Det er meget så har vi altså også vores køkken. Der bliver også spenderet mange timer herude, når vi har pause selvfølgelig, så det er lige en halv time. Så vi sidder herude og hygger for en lille kaffe. Det må næsten være mit yndlingsrum. Det er altså vores mødelokale. Det er også herinde, at vi har filmet en del videoer, så det kan I nok genkende med den grønne væg. Vores kontor herinde. Meget stilrent og lækkert. Vores marketingkontor. Prøv lige at komme med i gang. Det er altså herinde, de 3 damer, de sidder. Jeg sidder herovre og hygger. Så har vi også lidt sådan, hvis vi lige mangler noget motivation, ikke? Succes. Det er altså bossens kontor. Så tænker jeg nok, hvem sidder han og lurer på? Det er altså alle vores medarbejdere. Til sidst så har vi kundeservice og vores regnskab, som sidder herinde. Og vi er jo rigtig glade for at få noget motivation i løbet af sådan en hverdag. Så vi har meget sådan motivation billeder, ikke? Vi giver os ekstra styrke til, når vi kommer herind og skal sælge sokker til jer.